Er du virkelig interesseret i udstillingen om truede dyr? Ja, og det ved jeg, du også er. Jeg mener, du ved ikke, at jeg har spioneret på dig. Jeg overhørte bare forresten. Jeg tænkte, det kunne være sjovt at gå sammen. Ellers tak. Hey, det var bare gas. Hvad med på lørdag? Mød mig ved toget kl. 10. Jeg fatter ikke, at du skal ud med ham. Vi stod og så det hele. Du er lige blevet min held. Nu er du mit idol. Du er sej, Ishiko. Jeg er så glad. Jeg er så sej. Jeg er bare vild. Jeg er så... så... Jeg er så forsinket. Okay, bumsetjek. Den er der stadig. Nej. Dumme, løgnagtige bumsekrem. 24 timers garanti, nu bare. Sådan noget billigt møg. Okay, glem håret. Fokuser på tøjet. Jeg skal klædes om. Jeg skal... det skal nok give et mærke. Hej mor, hej far. Ishiko, skal du ikke have noget morgenmad? Hvor langt. Jeg fatter ikke, at jeg kommer for sent til min første date. Men jeg er ikke gået i stå, for der er så meget vi skal nå. Så kom her, kom her. Er du klar, min ven? Put din hånd i min, det går løs igen. Kom her, kom her. Det er op til os, men det svært at være cool. Han er varm på en fyr. Ham. Jeg mener, han er ikke bare hvem som helst. Han er den mest populære dreng i skolen. Formand for debatklubben. Husk jeg sige, han er en fantastisk kendo-kæmper. Og han hedder... Aoyama! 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 Der er han! Okay, bevar fatningen. Jeg må hellere være sikker på, at alt sidder, hvor det skal. Intet, der hænger ud. I det mindste har jeg ikke en dårlig hårdag. Okay, Ishiko, så er det nu. Han er ikke gået endnu. Det er et godt tegn. Helt rolig. Vær smart. Vær veltalende. Hæ? Ishiko, hej. Hvad er der i vejen? Har katten taget din tunge? Undskyld, jeg kommer for sent. Jeg trænede, du ved, og så sådan mistede jeg fornemmelsen for tiden. Du er da ikke kommet for sent. Du er for tidlig på den. Det er sørme en dejlig dag, hva'? Det har du sagt. Flot, jeg gentager mig selv, og klokken er engang 12. Kom nu, Ishiko, tal om noget interessant, men ikke for interessant. Jeg vil ikke skræmme ham væk. Ishiko? Hvad? Vi er her. Og... vent! Velkommen til Museet for Videnskab og Vidunder. Og til den røde listes dyreudstilling. Velkommen til museet. Du skal vide, at jeg er ganske overrasket. Ja? Ja, jeg mener, jeg har virkelig gerne vil se den her udstilling lige siden den åbnede sidste måned. Men jeg havde ikke regnet med, at nogen fra skolen havde lyst til at tage med mig. Så var det godt, jeg havde spioneret på dig, så jeg vidste, at du interesserede dig for mig. Hæ? Ikke noget, jeg er ikke en lure. Hey, se lige den her! Det må være et symbol for udstillingen eller sådan noget. Ja, det var lige det, jeg tænkte. Rigtig flot, Ishiko. Hey, Aoyama. Læs lige det her. Dyrene på rød liste er dyr, der er i fare for snart at uddø, og dermed forsvinde fra vores planet for evigt. Der er i øjeblikket 2.500 truede dyrearter. Hey, Ishiko. Se lige her. Hmm?
Et sjældent foto af Iriomote vildkatten. Sejt! Prøv lige at se den. Så der er ikke mange af de små fyre tilbage. Det er sørgeligt. Det får en til at tænke over det hele, jeg mener. Livet er så delikat og skrøbeligt. Og Yama er så dybsindig. Ishiko? Jeg tænkte bare på, at folk burde gøre mere for at redde planeten. Ja, du har ret. Wow, smilet han lige sådan af noget, jeg lige har sagt. Okay, hold hovedet koldt, Ishiko. Husk, du er super sej. Lad os lige gå ned og kigge på sandvandssystemet. Ufatteligt. Ryo! Hvad er der? Kom her. Prøv lige at se det her. Jeg tror, vi har fundet hende. Nå, hvordan ser de ud? Jeg tror, det var rigtigt at vælge pandaerne. Hey, lad os kigge på souvenirbutikken, inden vi går. Nå, du vil formodentlig gerne hjem nu. Nej, lad os gå en tur. Det er jo sådan et dejligt vejr i dag. Det er femte gang, der er en af os, der har sagt det i dag. Ja, jeg tænkte netop lige på det samme. Den her tur har fået mig til at indse, hvordan jeg føler. Jeg er lidt flov over at tale om det, men jeg vil have, at du skal vide det. Nej, det er ikke flovt. Faktisk, så tror jeg godt, jeg ved, hvad du vil sige. Og jeg har det på samme måde. Jeg vil tilegne hele mit liv til naturen. Jeg vil redde hele jorden. Hvad er der galt, Ishiko? Jeg er tørstig. Jeg går over og henter noget at drikke. Jeg har dig. Ja, det har du. Jeg kommer straks tilbage. Der er en sodavandsautomat. Lige hen ved hovedindgangen. Bare rolig, jeg kommer hurtigt tilbage, Ishi. Okay. Kaldte han mig lige Ishi? Wow, jeg var i hans arme. Det er næsten for vildt. Jeg kan ikke mærke mine fødder. Jeg kan ikke mærke mine fødder. Jeg er sej. Wow, sikke et nuttet sted. Godt, hun er alene. Jeg fatter ikke, vi ligger hele planetens skæbne i hendes hænder. Du kan sige, hvad du vil, Ryo. Jeg håber bare, at fars forskning viser sig at være korrekt. Tænk ikke så meget på det. Håb heller på, at vi ikke har forkludret det hele. Jeg er sej. Oplader den genetiske stimulator. Okay, alt eller intet. Start den. Hvad var det? Hvad foregår der? Hvor er Yama henne? Jeg har det fint. Hej, Yama. Og Yama? Hvad skete der? Hvorfor går solen allerede ned nu? Ja, så fordi klokken næsten er 7. Åh, selvfølgelig er den det. Din juice. Den først blev varm, så jeg hentede dig en ny kold en. Tak. Så du har bare siddet der og ventet? Det var rigtig rart at kigge på skyerne og lytte til din snorken. Kiggede på skyerne? Det passer bare ikke, jeg snorkede. Det var totalt pinligt. Vi må hellere gå. Kom nu, jeg skal nok følge dig hjem fra stationen. Hvad gjorde du? Okay, fortæl mig lige det løgn. Faldt du i søvn på jeres første date? Hvor langt? Det var ikke min skyld. Der kom et lys og... glem det. I tror alligevel ikke på mig. Hvad nu, hvis du ligesom havde savlet ned af dig selv, Ishiko? Eller måske talte du i søvn? Okay, der skete ikke noget. Det har jo Yama selv sagt i telefonen. Sig ikke, at du ringede til ham dagen efter, Ishiko. Det er meningen, man skal vente mindst 2 dage, før man ringer til fyren. Det har jeg selv læst i et ugeblad. Jeg ringede ikke den næste dag, men samme aften. Jeg mener... Okay, jeg ved, det ikke lyder godt, men jeg tror, det er okay, fordi... Forstår I? Jeg mener, da jeg ringede til ham, så var han sådan... hej, Ishiko. Og jeg var sådan... Hej, undskyld, jeg faldt i søvn i dag. Men jeg havde det virkelig hyggeligt. Mange tak. Og så sagde han... det er okay, Ishiko. Jeg havde det også rigtig hyggeligt i dag. Lad os gøre det igen en anden dag. Okay. Og så sagde han... Prøv at se, om du kan finde mig lige inden kendo-time på mandag. Nej! Nu skal du snart skynde dig, Ishiko. Ja. Nu tror han sikkert, at jeg er nørd. Det gør han nok allerede. Se, jeg tror, det er hans værd.
point, og vi har en vinder. Glimrende stil, og ja. Fortsæt på den måde, så er du sikker på en plads i skolefinalerne i år. En kamp ad gangen. Aoyama har sandelig mange fans. Jeg forstår dig ikke, Ishiko. Hør, jeg er din ven, og jeg skal prøve at være ærlig. Du floppede. Jeg håber, du tog et billede af det, for ellers har du ikke andet tilbage end minderne af den ene gang, du var ude på en date med Aoyama. Når du bliver gammel og grå, så vil du stadig tænke på det. Huh? Hører du overhovedet efter, hvad jeg siger? Hvad er dog det? Ingenting. Åh, huh? Oh, nej! Min forlader Aoyama! Åh, kom så tilbage! Jeg har jer! Ishiko? Hvad? Hvordan gjorde jeg det? Ishiko, vågn op! Jeg tror, vi får regn i dag. Hvad snakker du om? Solen skinner dig i dag. Du har sovet over en time, Ishiko. Jeg ved, frøken Mifune er kedelig, men du skal vel ikke også sove i spisfrikvarteret, skal jeg? Frokost nu! Jeg vil have noget mælk! Jeg skal bare have noget mælk! Det skal jeg bare! Du rappler det. Det var ikke til at fatte det i morges, sådan som du bare landede på dine fødder. Ja, jeg troede, vi havde mistet dig. Ja, det samme her, Miura. Jeg mener, jeg ved ikke, hvordan jeg gjorde det. Jeg så bare asfalten komme nærmere og nærmere meget hurtigt. Så lukkede jeg mine øjne, og så... Ishiko. Hvad i alverden sker der med mig? Helt seriøst. Hele eftermiddagen har jeg ikke kunne holde mig vågen, og så i morges der faldt jeg og landede på mine fødder, og så bliver jeg helt vildt ophidset, når jeg ser fisk. Nå, vent der et øjeblik. Du. Åh, hej. Jeg hørte om dit lille mesterudspring op fra gymnastiksalens balkon her til morgen. Det var noget af fald. Er du helt okay? Jeg ved ikke hvordan, men min landing var perfekt. Hæ? Hvad er der galt? Ikke noget. Det er fint. Er du sikker? Måske skulle du kigge ned til skolelægen. Tænk ikke på miau. Jeg har bare en dårlig dag. Ikke andet. Det er ikke noget virkelig. Nå, godt. Jeg synes nu alligevel, du skulle kigge ned til skolelægen. Nok om mig nu. Hvordan har du det? Jeg mente, har du det? Jeg ved ikke, hvad der sker med mig. Jeg kan ikke styre mig selv. Jeg tror, jeg er ved at blive til en kat. Jeg mener, jeg glemte min hat. Vi ses inden høj. Ishiko. Er det regn? Wow, det er vist noget af en storm. Så forstår jeg bedre, at katten ikke vil ud med os. Lad os skynde os hjem. Okay, det er her, det hele startede. Lad mig prøve at huske det hele. Jeg sad her på græsset og ventede på Aoyama, og så rystede jorden, og der var et lys. Og så, hvorfor faldt jeg mon pludselig bare i søvn, som jeg gjorde? Jeg ved ikke, hvad skete der med mig i lørdags, Aoyama? Jeg fik lige en mystisk fornemmelse. Der sker noget. Men hvor? Vent, hvad var det? Hvad er det for en følelse? Hvorfor rejser hårene i nakken så pludselig? Ishiko! Er det Aoyama? Det er det! Hvor sødt! Han må være fulgt efter mig. Ishiko, hvor er du? Aoyama, vent! Jeg er lige... Hvordan kommer jeg derover? Ishiko! Ej, hvor kan hun være? Ha? Ishiko? Er det dig? Og hvilken vej? Ishiko! Aoyama! Hvad er det?
Åbn dine øjne. Det er okay, Ichigo. Hvad? Hvem er du? Hvor kender du min navn fra? Jeg vil gerne have, at du bekæmper den mutantrotte derovre. Hvad? Mig? Undskyld mig, men du er faktisk tungere, end du ser ud til. Slip mig så! Og hvem er du? Du burde altså mere bekymre dig om ham der. Hoyama! Du er nødt til at kæmpe med bæstet. Lad mig give dig en hånd. Nu gjorde jeg det igen! Ichigo, heroppe! Jeg var ikke sikker på, at du havde brug for den, men det tror jeg, du har nu. Det er en styrkemedaljon. En medaljon? En styrkemedaljon. Bare stol på dig selv. Du har det, det kræver for at klare det. Jeg ved, det er svært at tro på lige nu, men du har et dyrs instinkter. Styrkemedaljon aktiver. Nu kommer skadedyrskontrollen. Jeg fatter altså ikke, jeg lige gjorde det der. Okay, så er det vist nu, jeg sender den der fyr afsted. Så er det godnat, mutant. Mew Mew Steel, Mew Mew Lie, Mew Mew Bank, her til dig. Bare spis, min ven. Aoyama? Aoyama, er du okay? Ikke dårligt, Ichigo. Du fandt det der på et lille superheltekampvers. Aoyama, vågn op! Okay, jeg tror, jeg har fortjent en forklaring. Lad det så gå lidt hurtigt nu. Selvfølgelig har du fortjent at få en forklaring, Ichigo. Taitido. Og når tiden er rigtig, får du den. Og tænk ikke mere på din ven. Han skal nok klare det. Han er måske bare lidt rystet. Men dig derimod, dit liv bliver aldrig det samme igen. Du er helt speciel, Ichigo. Tak, men hvem er du? En fornøjelse at møde dig. Mit navn er Kaichiro Akasaka den tredje. Og det her er min partner Ryu. Han kan være lidt sær til at begynde med. Min kære Ichigo, det er en ære at stå med dig her. Du er noget af en pige. Jeg mener... Kom så, lad os gå. Lad os gå hvorhen? Du har stadig ikke forklaret mig, hvad der foregår. Pludselig forvandler jeg mig til en kat og kæmper med store grimme mutantmonstre. Og så det der Mew Mew noget. Rolig, Ichigo. Det finder du snart ud af.